Jeg vil gerne prøve at vise, hvordan man kan indøve en række facts på en ganske effektiv måde. Hvis vi forestiller os, at vi har en liste af informationer, som der er givet herover, hvor man givet det, der er på venstre siden, skal være i stand til at genkende det, der er på højre siden. Så kan man prøve at lære det her på forskellig vis. Og det, jeg vil anbefale jer at gøre, vil jeg lige prøve at demonstrere for jer her. Det går ud på, at man får fat i, eller gør så, at man kun kan se venstre siden her. Nu har jeg lige fået indsat det her, så kan jeg prøve at skubbe den herover, og sætte den ind her i billedet, og så kan jeg få lov til at tegne. Og det man så skal gøre, det er, at man får ud fra hver af dem her, så prøver man at genkalde det bedste, man nu kan. Og det kan godt være, at man ikke helt har styr på tingene. Men siger, nej, den her, det var noget med A plus C, og delt med B plus D, og det her over, der kan man måske godt få kort ud, så videre sådan. Så man har styr på, hvad der hører til hvad. A i 0, det må være 5, og så videre. Det kan man godt skrive som plus A plus A. Sådan der. A i B gange C og så videre. Nu fik jeg skrevet det her lidt tæt, men forhåbentlig kan I se ideen i det. Og så den der A, det må være det samme som A i en delt med N. Og den her, det kunne være A i minus N. Godt. Så nu har man skrevet ned det, man sådan umiddelbart mener jeg, er det rigtige svar til de forskellige. Og her, der sætter man hjernen på i arbejde, og man får skrevet det ned, man nu tror, det er rigtigt. Og første gang, man går igennem, så kan det godt være, at man får nogle mærkelige svar ud af det. Men det næste, man så skal gøre, det er så at konsultere manualen, eller den rigtige løsning, referencelisten. Så den prøver jeg lige her at sætte ind ved siden af. Nej, det er der egentlig ikke grund til. Sådan der. Og så går man ellers igennem og ser efter, okay, den første var den rigtige eller forkert. A plus C, der står noget andet herover. Nå, jamen, så må jeg så i gang og få skrevet den rigtige op. A gange D plus C gange B, delt med B gange D. Okay, A delt med C, den var så rigtig nok. A 0, det var ikke 5, det var et 1-tal. Og sådan arbejder man sig ned igennem hele listen. Man siger, jamen, hvad var rigtigt, hvad var forkert. Så det var sådan noget A i B det gange A i C det. Og personligt så lærer jeg bedst, hvis jeg selv får skrevet tingene ned. Hvis jeg bare har set det, så er det ikke nok. Den der var rigtig nok. Den der var også rigtig nok. Og det var den der også. Fint. Og så skal jeg faktisk gentage den her proces igen. Så man tager en ny kopi, det man gerne vil lære, og så prøver man ellers igen, og siger, jamen, hvor meget af det her kan jeg nu huske. Og det kan man gøre et par gange efter hinanden, og hvis man så bare vil genopfriske det, man har været ude for, jamen, så dagen efter, så kan man lave nummeret en gang til. Og på den her måde, så træner man at hive information ud af hovedet. Så det vi egentlig gør her, det er at hive information ud af hovedet. Og det betyder meget mere for ens indlæring, at man træner og ja, vi kalder det practice recall. Altså hvor man øver sig i at genkalde information fra hjernen eller fra hovedet. Så der. Og det virker meget bedre, end når man bare læser om tingene. Eller det vi bare kalder study. Sådan der. Og lige for at underbygge det her, så vil jeg prøve at fortælle lidt om et studie, som nogle forskere har lavet. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få flyttet den her. Sådan der.
fra den her artikel med Karapikke og Rødinger, som har set på, hvordan man kan lære, tror det var 40 ordpar mellem Swahili og engelsk. Så lidt i stil med de facts, jeg viste jer før, med at vi har den ene side og den anden side, så blev de studerende nu udsat for 40 ordpar her mellem Swahili og engelsk, og så blev de efterfølgende testet, kan du huske ordpar 1, kan du huske ordpar 2 osv., hvor man fik givet den ene del ordpar, og så skulle man skrive den anden del ind. Så langt så godt. Og der gjorde man det på forskellig vis. Standardopsætningen, det var, at man studerede alle 40 ordpar, og så blev man testet i alle 40 ordpar. Og det her, det gentog man så et antal gange. Lad mig lige se, om jeg kan finde ud af, hvor mange gange det blev gjort. Det blev gjort alt i alt 4 gange, så man study test, og så study test, study test, og study test. Og så var det, man også begyndt at overveje, jamen, hvis jeg nu allerede har svaret rigtigt på nogle ordpar i testen, behøver jeg så rent faktisk studere dem mere. Og det er så den, der hedder study non-recalled, og så test på alle, study non-recalled, test på alle, study non-recalled, test på alle, og study non-recalled, test på alle. Så første gang, der studerer man alle sammen, og når man så i en test har vist, at man behersker det her ordpar, så behøver man ikke studere det mere, og så er der færre ting, man skal teste, eller egentlig træne på, så man kan bruge mere tid på dem. Så er spørgsmålet, om man lærer mere ved at bruge den her teknik, end bare ved at studere det hele. Og de to andre ting, de har sammenlignet med det igen, studere dem alle sammen, men så kun teste på dem, men endnu ikke har været i stand til at genkalde, så study og så test non-recalled, study test non-recalled og study test non-recalled, og den sidste, det er så, hvor man kun studerer dem, man ikke har genkendt, og man også kun tester dem, man ikke har genkendt. Sådan her. Og så er det gode spørgsmål. Hvem af dem her klarer sig bedst? Og der er to måder, man kan måle det her på. Der er antal trænet kort, eller trænet ordpar, og så at der hvor mange af dem man kan huske lidt forsinket, altså en uge senere. Og der viser sig, at der er en kæmpe stor forskel mellem de her to tilgange til det. Og lad mig lige se, om jeg kan finde grafen fra det. Den var der. Jeg flytter den på plads. Så det viser sig. Skubber lige helt op, så er der faktisk plads til det hele. Det var det viser sig, er, at hvis man studerer det hele og træner det hele, så er man i en uges tid senere, så er de studerende, efter at have gentaget det her 4 gange en enkelt dag, så er de i stand til at genkende omkring 80% af ordparerne. Hvis de kun studerede dem, de ikke havde bestået eller ikke havde haft rigtigt på en test, men så stadigvæk blev testet på dem alle sammen, så scorede de også ca. 80% rigtigt på testen en uge senere. Hvis man derimod kun studerede dem, altså så ordparerne, men kun blev testet på dem, man ikke havde bestået tidligere, så faldt den her rate til omkring 0,37 eller 37% eller noget af den stil. Og en sammenlignelig resultat var der her, hvor man kun studerede dem, man ikke havde genkaldt rigtigt, og man også kun blev testet på dem, man ikke havde genkaldt rigtigt. Så den del, det der adskiller de her to grupper, det er, om man er blevet testet i hele mængden af ordpar. Og hvis man er det, og har gjort det et par gange, jamen, så husker man det markant bedre, end hvis man ikke er blevet testet på dem. Altså man bare er blevet testet, indtil man har vist, man kunne det en enkelt gang. Og det er også derfor, at jeg vil anbefale den måde at gøre det på herop,
med at tage hele listen og så prøve at fylde den ud. Og så tage hele listen igen og så prøve at fylde den ud og egentlig gentage det et par gange. Og det der er vigtigt, det er at når I så har fyldt listen ud, så skal I gå tilbage og tjekke efter, er den rigtig eller var den forkert, og i så fald, hvis den var forkert, så skal I have rettet den. Og får I det her ud på et stykke papir, så kan I tage et andet stykke papir og bare lægge hen over, sådan at det skygger for de rigtige resultater, og så kan I bare skrive dem op på papiret, der skygger. Sådan at hvis I har jeres liste med facts, eller ordpar, eller formler, eller hvad det nu er, I er interesseret i, så ligger det her jo på et stykke papir. Hvis I så tager et andet stykke papir og lægger henover, så kan man ikke se svarene, det der står her i den anden kolonne, men I kan skrive på et nyt stykke papir ud fra det man kalder prompts, eller de hints, der står herovre i den første kolonne, og så kan I se, hvor mange kan I fylde ud af den her del. Det kan være, at det tager et par stykker papir, men hvis I til gengæld lærer det her markant bedre, end I ellers ville have gjort, så tror jeg, I får rigtig meget ud af det. Godt. Så det var en idé til, hvordan I kan indøve en række facts på en effektiv måde. Det vigtige er, at I prøver at skrive tingene ned på et stykke papir, altså I prøver at hive det frem fra jeres hukommelse. Og ved at gøre det et par gange i streg, så ender I med faktisk at kunne dem. Og når jeg så går tilbage og retter det, jeg har hævet ud, så dem, jeg har lavet forkert, jamen, så kan jeg godt lige bruge et ekstra øjeblik på at sige, okay, nå, det var det her. Hvorfor er det så, det ser ud på den her måde? Kan jeg finde et system i det? Så kan I have lidt mere fokus på det, og så kan I tage testen igen umiddelbart bagefter. Så jeg glæder mig til, at I prøver det her af, og så må I meget gerne melde tilbage, om det rent faktisk fungerer for jer, eller om det er en mærkelig måde at gå til det her på. Held og lykke med det.